kundskab om den almene sektor og dens kvaliteter. Husk det. Dette åbne, hvad skal jeg kæmpe med? Hvad er mit åbne? Giv os en tur. I København er det i kommunalplanen aftalt, at der skal opføres mindst 15.000 almene boliger. Så den her kombination med at være meget mere bevidst med det med at være demokratiske virksomheder, der har en fuldstændig central rolle i velfærdsstaten. Blandt by for mig, det er blandt andet en by, hvor man også har mulighed for at flytte tilbage til der, hvor man er vokset op, selvom man ikke har forældrekøb i ryggen. Altså boligpolitik er der, hvor al politik starter. Vi kan gøre mere for, at den bliver mere lige, at den bliver mere fælles, og den bliver mere grøn. Og for mig, der betyder det, at vi i de kommende år skal gøre plads til flere almene boliger. Det er en del af velfærdssamfundet at forsyne almindelige lønmodtagere og pensionister og unge med billige boliger. Og det er den vej, vi skal i vores hovedstad i de kommende år. Der er behov for mange flere ungdomsboliger i København, så lad os se på, hvad der kan lade sig gøre rundt omkring. København er en fantastisk by, men vi kan godt blive bedre. Og det, vi skal blive bedre til, og som jeg synes er det allervigtigste, det er ikke bare at planlægge med flere almene boliger, men at rent faktisk at få dem realiseret. Og derfor så det, jeg tager med i dag, det er, at vi skal have sagsbehandlingstiderne ned. Og jeg vil kæmpe for, at vi også får en bedre dialog med de almene organisationer, for hvordan får vi bygget de her almene boliger, så det ikke bare bliver en idé på et stykke papir. Det allervigtigste for mig efter valget i forhold til almene boliger, det er, at vi får truffet en beslutning i kommunen om, at det er højeste prioritet at få bygget mange flere almene boliger. At vi får sat forvaltningen i gang med at finde ud af, hvordan gør vi det bedst muligt, at vi får et samarbejde med de almene boligorganisationer om at få effektiviseret processerne, så det kommer til at gå meget stærkere. Hvis det er, jeg sætter mig i borgmesterstolen efter valget, så kommer jeg til i løbet af januar måned at bede om, at der bliver lavet en plan for, hvordan vi kan udbygge antallet almene boliger for eksperter. Det er dels det, der hedder Frederiksberg Boligfond. Kan man overveje at omdanne det? Så er det hospitalsgrunden i forhold til, hvor meget kan vi bygge her. Men så er det sådan set også den eksisterende boligmasse. Er der nogle tagetager eller noget andet, som man kan bygge i? Vi har lige Lindevangs Have nu, hvor vi bygger 48 nye almene boliger. Så det kommer til at blive en af mine absolutte topprioriteter at få en plan for at udbygge antallet af almene boliger på Frederiksberg, sådan så vi bevarer den blandede by i fremtiden.